Så prøv at Brede Elbergermerne igen at komme med lidt input til en match, der lige er blevet spillet. Ikke en super velspillet match, men meget underholdende. De to modstandere er to meget snaksalige spillere. Så lad os se, hvordan de klarer sig. Kampen den er allerede rullet ud, så jeg slipper for at sidde og taste ind. Min tanke er bare, at jeg undervejs vil sætte nogle, nogle ord på processerne omkring spillet og dets finurligheder. Her er den første reelle beslutning. Pas 4. Hittet er klart i outfield. Det er rigtigt, det er så lavet lige punktet, men det er fint at få bagdelen med sig. Hvis man er i tvivl, så skal man som regel samle blotsene en lille smule. 4-2. Det vigtige her, det er at gå dybt ind med det samme. Toren er ikke så vigtig igen. Det viser sig at være en bagatell. Man kan både gå ind på 23 og på 21 punktet. Ikke så vigtigt igen. 4-1. Jeg ser umiddelbart tre forskellige træk. Det knæs tørre træk, 13-8. Så ser jeg det træk, som jeg ender med at foretage. Dobbelthittet, 3 blots. Det er meget få numre, der virkelig er farlige der. Og så kan man spille med mange blots, men beholde sit 8 punkt. Der er mange, der tror, at 8 punkt ikke er så vigtigt igen. Men 8 punkt er faktisk en del af din prime fra starten af spillet af og stort set hele vejen igennem. Så 8-punktet er et stærkt undervurderet punkt. Det er i hvert fald et punkt, jeg er rigtig begejstret for. Det smider mig ikke bare lige væk for ingenting. Uret ud til venstre, det kan vi ikke rigtig se. Det står i noget dårligt sollys. Det er hvad der sker. Vi sidder på en café, og der er masser af sol. Vejret er dejligt. Man burde jo slet ikke spille backgammon i sådan vejr. Men det er heller ikke en issue på noget tidspunkt i kampen. Claus Witsen spiller enormt hurtigt, og jeg spiller okay hurtigt. Pas 3. Hittet og 4 punktet. Og så er der 2 træer tilbage. Spiller næsten sig selv. Man skal i hvert fald kende til udtrykket unstacking for at spille den meget hurtigt, vil jeg sige. Nå. Der blev rullet en 3-1'er her, og det var, som man kan se på analysen herude, en market loser. Doblingen er stor, og jeg er nødt til lige at stoppe videoen. Doblingen er stor, mentalt set, men equity-mæssigt set, hvis man kigger på analysen ned til venstre, så er doblingen faktisk lille, fordi der er så få sekvenser, der kan gøre, at hvid kan tage næste gang alligevel. Det er noget med, at sort ikke dækker, og hvid slår pas 4 eller 6 eller sådan noget. Så det er en meget, meget stærk dobling, selvom tallet er meget lille. Og grunden til, at det er et pas, det er primært den her med de tre brikker på 24-punktet. Og overhovedet ingen udvikling på egen side af bordet. Jeg ved godt, etter er duplikeret, og det er fristende, men der er ikke nogen etter ud over dobbelt et, der hitter. Det handler om, at man er sat ned på 24-punktet med tre mand i skammekrogen, og løbespillet, der er man helt væk. Nogle gange skal man tænke, selv i ufarlige stillinger, er der lidt gammon i. Og der er rigtig meget gammon i de stillinger, hvor man er pakket ned bagved. Så hvis man er i tvivl om sådan en stilling her, så smider man den bare. Det blev taget. Der blev ikke dækket. Så bliver der spillet all in på at dække næste gang, hvis ikke det bliver hittet. Og det bliver der ikke. Og så skulle man tro, at resten af spillet herfra, det er walk in the park. Men det er det på ingen måde. Det her var det dårligste parti i hele kampen. Så der er rigeligt at tale om. Dobbelt 5. Der er ikke mange numre, der misser. 5-2. Dobbelt 5. Hvad kan man sige om dobbelt 5? Jeg ved, jeg bruger lang tid på den over brættet, så det kan være, jeg spoler lidt. Men det jeg kommer frem til i situationen, det er, at jeg ønsker faktisk ikke at have for mange blots ude. Så jeg ender med at spille 3 brikker til 8-punktet. For at få det 8-punkt, der primer brikken på 2-punktet. Og så spiller jeg så 9 til 4.
Så jeg holder mine to bagmænd i tilfælde af, at jeg skulle blive ramt. Det er jeg jo stort set favorit til i stillingen. Lad os gå videre til Claus' træk. Han ruller 6-2. Han kan ikke ramme den brik, han gerne vil ramme, men han rammer så noget andet. Så vil man jo som sort gerne rulle 1'er og 3'er her. Så man kan forlade det punkt. Men man får ikke altid, hvad man peger på. Og der er 2 6'er at vælge mellem, og det er rimelig åbenlyst, hvor find den rigtige er her. Pas 1 og 4-1, 23 nummer, der rammer. 6-1 er ikke et af dem. Det er faktisk et meget godt træk, der bliver foretaget her. 16-10. Jeg tror nok, de fleste vil være fristet af at hit på 2-punktet. Og som man kan se her, så er hittet på 2-punktet. Den er altså helt nede på en 4-plads. Fem, tre. Tre er nem. Og så ved jeg egentlig godt, at femmeren skal spilles ud til 18-punktet. Men jeg synes, der var for meget, der kunne risikere at hit 2 brikker. Så jeg spiller rimelig clean. Fem, et. Den er enormt fristende. Den kan jeg godt forstå, at man falder i. Det vil jeg sige. Den her kunne man snakke om længe. Jeg tror, at de fleste, også ekspertspillere, der bliver spurgt her, de vil ikke lave 5-punkt. De vil hit og hoppe ud. Men det rigtige træk, overraskende, det er at lave 5-punktet. Og det virker. Fire, to. Ja. Jeg synes, den er svær. Det handler til synligheden om at arbejde med minimum blots i stillingen, og ikke om at blitse og hit på 2-punktet. Jeg må lige stoppe videoen der. Og hit løs på det 2-punkt, som der bliver spillet aktuelt med det træk her. Tvinger hvid til at fuldføre en blitz, og det er generelt ikke særligt attroværdigt at blitse imod et stærkere bord som herover. Det er ligesom man genindfører de gammons, man er ved at redde, efter man har hittet en brik. Men det går fint. Og begge parter ruller 6-5. Og nu kan I jo se svaret på 6-5'eren. Man skal ikke spille passivt, når man er i gang med en blitz. Man skal så holde sig til blitzen. Hvis den her var blevet spillet rigtigt, så havde stillingen været et dobbelt pas næste gang. Og vi er jo kommet videre ved 0-2. I stedet for, så tager tingene en overraskende og en udviklende fart. Og alene det at se Claus bruge så lang tid på at trække, så ved man jo, at der er valgmuligheder. Jeg ved, at Claus han arbejder meget med Thomas Myhr og sit spil. Og har klart forbedret det. Det er super god sparringspartner at have, og man vil jo også gerne spille spillet, både på teknikken og på de præmisser, som det psykologiske giver, og det er en af hans helt store fordele. Den der, når man kigger på den, så kan man se, der er 11 numre, der rammer, og så er der pas 1, og måske pas 3 også. Og alle de andre, de giver stort set cash. Ja, man tager nogle gammons. Og lad os hjælpe den lidt der. Og så ruller jeg hvid. 6-2. Ja, så får jeg lige en forklaring på, hvad han har mest lyst til. Det var meget sjovt inden. Okay, den stopper vi lige der. Redouble take. Kig på bordene. Sort har outboardet hvid, så hvid er nødt til at lave noget, der performer med det samme. 1'er, 3'er og 5'er, det er 9 numre, hvis alle paslagene virker. Og det er stort set det. Pas 5 er den helt store joker, pas 6 du også. 2'er, 4'er og 6'er ellers generelt, de er ikke specielt gode.
de hitter løs, men der er ikke nok ammunition til at fuldende det, man har startet her. Den er farlig. Computeren kan slet ikke lide doblingen. Jeg tror, i virkeligheden, så kan man godt smide sådan en kube over, selvom den koster 230. Jeg garanterer for, at der skal nok være 22,6%, som XG siger, der smider den. Og hvis hver 4 eller 5, der smider den, så er det faktisk i praksis en redobling. Det er lidt det der med, hvad er rigtigt teoretisk, og hvad er rigtigt i praksis. Så. Claus, du skal rulle. 6-1. Spiller sig selv. Man er committed til blitzen, og man lukker øjnene og håber ikke, der kommer en femmer. En vigtig femmer. Det er ikke så vigtigt, hvad for en 4 man spiller. Jeg går lige den der 4. Computeren kan bedre lide at spille fra 18 punktet, der står hernede. 3-2. Man kan lave 20 punktet, eller man kan udnytte, at der er blots. Den er værd at kigge på. Det er et nøglerul. Man sidder med en 4-kube. Det vil sige, at beslutningen er 4 gange vigtigere, end hvis man ikke sad med nogen kube. Altså hvis den lå i midten. Træerne er nem, og der er kun 2 forskellige toer at spille. Score 0-0 tillader en smule aggression. Havde den nu stået andet sort ført massivt i kampen, så skulle man måske bare lave det 20 punkter og være glad for at få det anker. Så bliver der danset. Her er der flere hensyn at kigge på. Løbespillet. Sort fører med 20. Okay. Sort har bedste bord. Sort har 1'er og 5'er. 3-2 og 3-4. 24 numre, som hitter en brik mere. Med pas 5 og 5-1 som den helt store joker. Pas 2 og pas 4 virker også fint. Spørgsmålet er, om positionen her, den er for god. Det overbrættede fandt jeg den ikke for god. Jeg synes, der er 4 mand tilbage, og jeg har ikke lavet bordet endnu. Bliver jeg ramt, så kan jeg ikke doble for baren. Og normalt kan jeg godt lide, hvis man spiller på for god, at man så som minimum kan doble, hvis det går galt. Computeren siger, at den er en lille smule for god, og passet er ret stort. Der skruer jeg lige op for Claus. Den er meget sjov. Det er sådan, fuck det. Ja, fantastisk fyr. Underholdende at spille med altid. 4-3. Ud af hak. 6-2. Og så kommer der en 4-3'er, hvor man kan se hernede til venstre, at den kan sort. Det er så mig. Tilsyneladende ikke fundet ud af at spille. Over brættet, så vidste jeg bare, at den der, det er den rigtige. I en blitz er alle punkter lige gode. Og hvis man hitter, så har hvid gode, 20 gode numre. Hvis jeg ikke hitter, så har hvid 20 gode numre. Så er der mere gammon i at hit. Faktisk er der meget mere gammon i at hit. Der er 6%, 6-7% mere gammon, hvis man hitter. Uanset hvilken hittevariant man tager. Jeg har ikke lyst til at øge variansen, og jeg har lyst til at forsvare mit løbespil. Og til det kan man sige, tæller du pips i sådan en stilling her? Ja, det gør jeg. Og hvis jeg bliver ramt, så trækker jeg 24 fra, og så videre. Jeg tæller pips her. Running pip count er et fænomen, som jeg synes er super godt at kende til, hvis man skal forbedre sit spil, fordi det dikterer faktisk det checkerplay hele vejen igennem. Det er den der vi har kigget på. Det er en lille fejl kun, men man tager også nogle gammons på den. Det der, det er det mest stabile træk.
det vinder ikke engang flest spil. Det ser bare mest stabilt ud. Havde jeg spillet den rigtige, så havde det kostet maksimalt her. Så det var da egentlig meget heldigt, at man ikke vidste nok om stillingen. Nogle gange, så er det sgu også rart at være heldig. Det spiller vi også med i backgammon. Her kunne man godt spille den knæstørre, lave 15 punktet, ikke give skud, men det giver jo slet ikke mening. Hvad så næste gang? Man skal give skud alligevel jo. Man kan lige så godt få den over på 11 punktet, hvor den hører hjemme, og hvis hvid hitter, så skal hvid opgive et eller andet punkt. Ja, man skal ikke flade ankret. Det koster... Den er ikke engang i top 20. Men man vil åbenbart gerne give et skud og spille pure. Så det er faktisk en stilling, hvor man skal spille pure. Det er meget interessant. 5-2 spiller pure. 3-1. Den kan man ikke rigtig spille super pure. Medmindre man finder den der. Den er svær at finde over brættet. Den vinder klart flest spil, så det er helt oplagt det rigtige træk i double match point. Men det her, det er jo ikke double match point. Gammons koster en halv match. Så bliver der rullet en joker. Og herfra bliver der faktisk bare spillet en masse standardtræk resten af kampen, og jeg kan lige... Der bliver givet et skud der. Ja, det skal vi måske lige have med. Der. Et frivilligt skud. Og det er også korrekt at give et frivilligt skud. Det blev bare givet et forkert sted. Man skulle egentlig have givet det på 8 punktet i stedet for. Så hvis hvid skal hitte, så skal han opgive et anker. Og herfra bliver der bare trukket brikker hjem, og så er spørgsmålet om hvid tæver en gammon på den her, og lad os hjælpe lidt tempoet, og lad os se, hvor kommer vi til. Der var noget interessant. 4-1. Prøv at finde den. Og det lykkedes mig ikke, det er nok heller ikke så væsentligt. Jeg kan løfte sløret, at gammonen bliver reddet, og vi får en lang og hyggelig kamp. Så der er masser at se på endnu. Sådan der. Godt. Game nummer 2. 8-0. Ja, vi sidder lige og snakker om forrige spil. Og det jeg egentlig siger på optagelsen, det er også det jeg siger her i mikrofonen. Med ræset og hitnummer og gammons og så videre. Der laver jeg selv min egen fejl. Jeg stepper frem. Jeg stepper ikke ind på det rigtige punkt. Jeg er begyndt at overbeskytte min føring, og det koster altså point. Man skal nogle gange være i stand til bare at sætte den ind, hvor den hører hjemme. Og så se i øjnene, at hvid er jo ikke ude i en blitz endnu. Så havde jeg faktisk fået et anker der. Nej, jeg havde danset. Så jeg blev honoreret for at spille forkert. Sådan er det, gammon. Dobbelt 4. 20 punktet er nemt. Og så er det et spørgsmål, hvor mange blots man vil have ude. Sort har et meget, meget tungt 6 punkt her, som skal åndstærkes. Ved at åndstærke punktet, så får man et 2 punkt spor, og man har kun 8 og 10 til betaling. Her bliver der foretaget en blunder. Det er et eksempel på for hurtigt træk. Den er ved at tænke over. Man skal genkende mulighederne for, at der er faktisk flere fornuftige træk i stillingen. Og I kan selv lige stoppe videoen og kigge på mulighederne. Men det rigtige, det er at gå til 20 og lave 11.
Her kommer en stilling, som sort mig spiller helt forkert. Det der er selvfølgelig helt forkert. Men det er altså bedre end det, jeg spiller. Jeg sad og tænkte, den her, den er for dårlig. Den dur slet ikke. Så jeg endte med at spille et pure play. Ved at spille etteren der, det er fællesnævneren, og femeren skulle jeg så bare hitte på, men jeg spiller den ind i stedet for. Der bliver løbet. Tre, der er ikke rigtig noget og fornuftigt at tage sig til. Sort fører en lille smule løbespillet. Og 4-3'eren, den er clear cut til 6 punktet. Efter det træk her, står parterne fuldstændig lige. Og lige pludselig begynder hvid at sætte fra. En ligegyldig 5-2'er. En absolut ikke ligegyldig pas 6'er. Efterfulgt af en relativt ligegyldig 6-3'er. Og efter det træk, så kommer spørgsmålet, hvor meget nede kan man tillade sig at være i ræset? Pipcounten er 90 til hvid og 106 til sort, det kan I også se. Skal se, om I kan se det. Ja, det kan I godt. Det vil sige 16 pips. Og i et normalt løbespil kan man doble, når man fører med 8%, og den anden part kan passe, når vedkommende er nede med ca. 12%. Det er sådan en fin tommelfingerregel. Her er det jo mere end 12%. Så spørgsmålet er, hvor mange pips man kan tage længere nede end de 12% på baggrund af den kontakt, der er med at clear punktet. Min tanke over brættet var, det kunne godt være, at det var et lille bitte take, men jeg havde lyst til at beskytte min 8-0-føring, så jeg ender faktisk med at smide den. Men havde jeg vidst, at det var en blunder at passe den, så havde jeg nok ikke gjort det. Jeg ved, jeg vinder ca. 25%. Men jeg får stort set aldrig en reddobling ind, medmindre jeg rammer med et lukket bord. Ja, jeg må frem til, hvor den er smidt, og vi kommer videre til 8-1-gamet. Standardåbning 6-5 med en 6-3'er. Spiller sig selv. 5-4 spiller bestemt også sig selv. Så kommer der en 5-4, der ikke spiller sig selv. Sort er jo klar over, at sort er bagud i ræset. Men det er altså rart, når man fører 8-0, at man får fat i et anker. 6-5, meget meget fint. Ikke hit der, det er et ren ræs. Den bliver spillet ren standard. Og så kommer der en blunder. 5-2. Man skal lade blottet stå. Det er unaturligt for de fleste, men det rigtige, det er faktisk at lave det 18 punkt derude. Den havde jeg aldrig nogensinde fundet over brættet. Det kan jeg godt fortælle jer. Se, der blev misset en lille kube. Ja, en lille bitte kube. Og så bliver der dobblet. Det er vist her. Hvor meget kan man doble? Jamen, hvid fører med 24 pips. Hvid er bagud 8-1. Så reddoblingerne sidder ikke ligefrem løs. Er der markløsere? Ja, det er der. Ræset er så langt, så det er doblingen, der er tvivlsom og ikke så meget tækket. Nu kommer der en masse trivielle beslutninger. Vi kan godt lide på, at de bliver spillet relativt hurtigt. Det handler om, når man spiller ind. Her er et eksempel på et pure play, der bliver overset. Det er rigtigt, det er faktisk at ødelægge ned i bordet og beholde de 6 brikker foran ankret.
Det er noget, man aldrig ville finde i gamle dage. Det er kun i nyere tid, at man er begyndt at spille så pure. Endnu et eksempel på et pure play. Man skulle spille 8-3 og 6-5. Bagateller. Så generelt i holding games, der kan man godt tage en dobbeltterning, hvis man er omkring 20 pips bagud. Det her var et meget langt holding game. Et af de længste, jeg har set. Med 150 pips til trailer og 120 til leader. Om et par rul, så kommer der en dobbelt femmer til sort, som faktisk er ret svær. Husk på, at sort hele tiden har running pip count. Det er en god idé. Især når der kommer sådan en der. Der skal man forstå, hvornår man skal speede op og speede ned. Det er noget af det, der er sværest i backgammon, det er at skifte spilleplaner og skifte tempo. Efter trækket, så har sort 91 pips, altså nede med 11. Spørgsmålet er bare, hvor meget fremtid der er i at blive derovre. Den primære asset, man får ved at blive derovre, det er, at man forhindrer hvid i at hælde brikker ned i det hul på 5-punktet. Det er faktisk det, der egentlig er værdien. Men herfra, så sker der absolut, jeg kan lige prøve at kigge ud i graven, om der er noget interessant derude. Det er tusinddele fejl, og det er spild af tid, og vi kan ikke rigtig lære noget af de her beslutninger. Så jeg tror bare, at vi skipper nemt hen over resten af det spil her. Ja, så går vi videre til næste spil. Hvid vinder sine 2 point. Fuldt fortjent. Sådan der. Bum, bum, bum. Okay, så er vi i gang. 8-3. Comeback kit. Har vundet 2 spilletræk. En svær 6-2'er. Den 6-2'er kan man godt lige dvæle ved et sekund. Den der 6-2'er, vi prøver lige at rulle den. Der. Sådan der. Mod en brik, der skal man angribe, siger man. Men for at angribe, skal man have nogle builders. Og den største trussel for hvid, det er jo, at sort stikker ud på 8'er og 9'er. Og så er det altså rart at få en brik mere ned fra midtpunktet. En anden ting, hvis man spiller det træk, som jeg har highlightet her på bordet, det er, at man splitter bagmændene, så sort har meget høje stakke her. Og de her høje stakke, de får altså pludselig noget at leve af, hvis der bliver noget at skyde på herinde. På 3-2, 5-2, pas 3, pas 5, 5-3, alt muligt gejl. Så det er en god idé ikke at splitte generelt imod høje stakke. Der er altid masser af undtagelser, det ved I. Jeg siger det også mest for lige at lære mig selv det, for jeg glemmer det nogle gange. Så her er eksemplet, hvad der kan ske. Nu koster det ikke noget, men det kunne det. Femmeren er nem, og træerne er så lidt sværere, faktisk. Man kunne godt have spillet den anden træer, den duplikerer trods alt 6-3. 4-2, så er der pres på. Så skal der performes noget med en 5'er, 4-1, 3-2. Det bliver 4-1. 5-1, reddet blot, og så i mangel af 1'er, spiller man den derovre.
4-3. Jeg kan lige vise det rigtige træk. Det er at komme så langt frem som muligt. Ikke have blot i eget bord. Pudsigt nok, så er det faktisk utroligt tæt med en helt modsatrettet plan, der hedder at spille pure. Jeg vælger en mellemting. Pas 2. Ja, jeg vil nok bare lave 3 bonus, som computeren også kan lide, men jeg kan se, at det betyder ikke ret meget. En kedelig dans, og så burde knolden jo komme. Det gjorde den ikke. Jeg prøver lige at sætte den der, sådan der, så kan jeg se. Løbespillet er lige. Så hvis man ser på det med hvids øjne her, så er løbespillet lige. Hvid er bagud 3-8. Og stillingen er volatil, det vil sige, hvis der bliver dækket og danset, så lige pludselig er der jo gammon i. Så det her, det er jo en gigantisk dobling. Og den er værd at tage med sig fra sådan en kamp og arbejde lidt videre med at sige, hvorfor var det lige, at den ikke kom over der. Ja, så får jeg lige lov at lave en blunder. Jeg sidder tit med det der tanke, skal man begrave en brik med færre builders, eller skal man lave dårligere bord? Og tit så er det bare det rigtige bedre bord, der vinder. Det var det ikke her. Så kommer der samme situation igen. Inden 6-2 kunne man jo godt lige kigge på, hvad kan der ske? Ræset er lige. Hvis jeg hitter, og der danses. Der er skud i bordet på sort side, så et hit og en dans er en kæmpe market loser. Afsted med den. Ofte skal man lede efter volatilitet i backgammon, det vil sige, er der en chance for et stort sving næste gang? Ja. Hvid blev belønnet. Og så kommer der et eksempel på noget, man helst skal undgå, medmindre det er bidende nødvendigt. Det er begravbrikker. Man må ikke begravbrikker. Ikke hvis der er alternativer. En dans. Spillet slutter. Sort fører 10 pips. Sort er skud. Og der kan være gammon i. Samtidig har hvid så åben på et par høje punkter. Og en død brik. Hernede, så hvid har ikke så meget at kæmpe med. Ja. Det sort gør her, i stedet for at bare doble, det er lige at sikre sig, at der er en plan B. Hvordan ser løbespillet ud? Det ser fint ud. Fuck det. Ja, det er sådan en Claus Witton ting. Han ved det godt, men man vinder ikke kampe 17-0 eller sådan noget, som han gør tit. Hvis ikke man opsøger en varians. 4-3, det er vel fristende at løbe bagfra, men det er helt forkert idé. Ideen med at løbe bagfra er bare... Og 6-2. Så nu er det faktisk rigtigt at putte den på kirkegården. Og lige før var det forkert med den 6'er. Så der er altså ikke nogen regler for det her. Man skal hele tiden tænke sig om, bruge sin sunde fornuft. 4-2. Man siger jo mod... Med et bedre bord skal man angribe. Sort har jo marginalt bedre bord. Men der er ikke mere at skyde på. Det eneste jeg ikke overvejede, det var faktisk det rigtige træk. Jeg overvejede den der, og så overvejede jeg hit og spille en toer. Jeg overvejede ikke det rigtige træk. Og det i sig selv er en blunder. Alright. Claus, efter trækket, så fører du faktisk med 5 pips. Så kan man selvfølgelig kigge på hvid stilling, og så justere en lille smule og sige
de to første i bunden her, de er gratis. I kan se musen bevæger sig. Men den her ekstra brik på et punkt, det koster 2. Og den næste koster 2. Og på to punktet koster de 1. Så 2, 4, 6. Det fortæller mig, at hvid er en enkelt pip bagud, justeret i løbespillet. Og sort har faktisk også en her jo. Men det er et langt løbespil. Så hvid er nogenlunde lige med, men sort er på rul. Og det plejer at være sådan en 55-60% til sort. Det passer med procenterne. 46 til hvid. Ja. Hvordan skal hvid tænke her? Det er løbespil. Jeg er lige med. De to, der bliver spillet der, er oplagte. De to næste kan man diskutere med sig selv. Godt tænkt. Det er et eksempel på en stilling, der blev tænkt hjem. Jeg løber. Så får vi et løbespil. Der. 3-1, 10-6. Ja, det er mere pure spil. 10-7, 6-5. Det er vist en bagatel i den helt lille afdeling. Så får vi en beslutning. Hvad for et punkt skal han clear? Godt spillet. Han ender med at clear det rigtige punkt. Efter trækket, så har han foran med en pip i løbespillet. Men ved at blive tilbage, så kan han rulle en ekstra gang effektivt, mens han brikker de her to brikker ind. Og sort får lov til måske at begrave en brikke eller to om et øjeblik. Forskellen, som I kan se nede her i graven, den er enormt stor. Altså 45 står der, det er en halv blunder, og det er 2% vinderchance. 2% vinderchance med et træk alene. Det er altså meget. Stopper lige op og tæller. Det er sådan en stilling, hvor vi ikke har tænkt sig at redoble, men det er ret lige at tage pulsen nogle gange. Lige sikre sig temperaturen på situationen. 4-2. Ja, spiller sig selv. Så en sløv 2-1'er, som er meget god i timing-regi. Man kan risikere at få et skud på 6-1, 6-2 og 6-3. Det er altså hver 6. gang. Bum. Og så er hvid nede i 40%. Sort misser og har en reel beslutning. Man skal ikke give et skud imod et fempunktsbord, så hellere begrave. Så kommer der en lynbørgedobling over der. Og en lynbørgetake, og det er den perfekte dobling og den perfekte take. Og hvis jeg lige stopper den her øjeblik, så kan det være, at jeg kan gå den her over. Åbne et cube-vindue og gøre sådan her. Jeg ved, om I kan se den her, men den er værd at kigge på. Hov, nej, det var ikke den, jeg ville have fat i. Prøv lige igen. Ctrl-Alt-R. Hvis I har XG. R for race. Keith. No double money game. No double. Double take it twice. Nogle gange skal man finde ud af, hvad for en formel, der virker bedst for en, og så skal man arbejde sig lidt frem imod dem. Og selvfølgelig google dem, lære dem at kende. Jeg kan godt lide at bruge Keith, den har jeg styr på. Så bruger jeg også nogle gange effektiv pip count, men det har vi ikke her. Ifølge Keith er det her no double, og det vil sige, at det er selvfølgelig take for sort. Hvorfor er det så en dobling for hvid? Jamen, han trailer i matchen, og store kuber har større værdi for en trailer, end det har for en leader. Husk den. Ja, herfra, der får vi altså ikke rigtig noget drama for pengene.
hvid cruiserne, bare de 4 point hjem. Så jeg tror ikke, vi skal bruge mere tid på analysen herovre. Der er ikke noget at lære. Sådan der. Vi kan gå videre til stilling 8-7. Hvor der så om lidt kommer et par ret store mist cubes, vi kan tale om. Dobbelt 2. Hvis scoren var omvendt, så ville det være bedst at steppe op med de to bagerste. Men når man er bagud, så er det bedst at steppe ned til 11-punktet, som er oppe i højre hjørne. Så havde sort i hvert fald ikke splittet på den 3'er der. Det er en triple blunder. Altså en stor fejl at doble her. Der mangler noget ammunition. Nu må sort ind og kæmpe for det høje anker. Ja, bedst er det faktisk at lave det 8 punkt, som jeg talte om tidligere. 8 er en del af primen. Hvid er så gået i gang med at blitze, men mangler en lille smule ammunition. Det er okay. Og så ruller sort sin femmer, og der er ro på igen. Herfra kan man roligt gå tilbage til at tælle pips, hvis ikke man gjorde det før. Nu er det nemlig blevet til et løbespil. Og løbespil, det er en ting, men om lidt så bliver det altså til et holding game. Dobbelt 2, det er mit favorit haderul. Jeg både hader og elsker det på en gang, fordi der er så mange valgmuligheder. En af dem, jeg kiggede meget på, det var faktisk en, der var langt ned ad listen. Denne her, så kan jeg se, så vil jeg stå sådan her, men jeg synes ammunitionen er en lille smule tynd, så derfor giver jeg væk fra den igen. Den koster 0,200 millipoint, altså en femtedel af game, det er meget. Det rigtige træk, det er at anerkende, hvad det er for en stillingstype, vi er ude i. Det er ikke en blitz, det er en prime. Og da jeg ved, at jeg finder frem til den der, så tror jeg, vi stopper den der, og så går vi videre til Claus. Som får en stort set tvungen 2-1'er. Og så får jeg en pas 3'er, som set i bagspejlet kan jeg faktisk ikke forstå. Jeg ikke forstår den. Jeg har jo lige konstateret med min pas 2, det er en prime. Og nu med pas 3 kan jeg faktisk lave en prime, som ser sådan her ud, når jeg er færdig. Så hvis ikke hvid slår en 3'er, så kan sort overfalde. En ret stor misforståelse i koncepterne, at man ikke lige først har styr på det, og så ikke har styr på det bagefter. Det er en af grundene til, at jeg optager mine kampe. Det er for at få sådan nogle oplevelser med, så jeg måske kan sætte ord på mine egne tanker, og forbedre mit spil til næste gang. Jeg ender med at spille det næstbedste, som er et blødt trepunkt. Men Claus får sin træer og løber tør for øvrige brikker og må begrave semi-begraven brik. Det er den her, han mener. Han har mest lyst til at spille den her. Men du ønsker ikke, Claus, at give et skud i et ræs, der er lige. Dobbelt lidt. Her kommer et lille tip. Hvis man står med en situation som den her, hvor der er en 1'er for meget, eller det kan også være en 2'er, så skal man som regel gå efter den stilling, som har det bedste bord, og så glem blotsene. Og det bedste bord,
Det er tre punkter i den rigtige ende. Alternativet, det er den der. Vi kan lige prøve at se den. Eller det er den der. Det er heller ikke det bedste bord. Det er heller ikke det bedste bord. 5-1 kan lige være der. Nu kommer det der mist cubes lige med et øjeblik. 6-5. Der er et eksempel på, hvordan man skal rykke brikkerne. Man skal starte med 6'eren. Det er den tvungne. Altså næsten tvunget. Man kunne gå for det bæreste. Og så skal man kigge på stillingen og sige, der kunne komme et skud næste gang. Så vi offrer en bonde, altså et anker, for at få et bedre bord. Her kommer der et umenneskeligt træk. Der er ikke nogen, der spiller den rigtige, som er den der. Jeg tænker, I kan se pilen oppe i hjørnet. Jeg kan godt lige prøve at trykke på final. Der er ikke nogen, der trykker på den der knap. Det tror jeg ikke på. Der er nogen, der trykker på den der, som er en større fejl. Altså, som er en stor fejl. Ikke større, det rigtige var rigtigt jo. Men det, der sker, det er faktisk, at vi ender med at ødelægge sit bord, som næsten altid er forkert. Og det ødelagte bord, der er nødt til at stoppe videoen, for det ødelagte bord gør, at jeg misser en 157 cube. Hvad er 157? Jamen, det er en stor fejl to gange. Og tækket er jo nærmest borderline ligegyldigt tækket af pas. Så på trods af scoren 8-7, så misser jeg en cube her. Og jeg har lært, at man skal ikke doble før man har et skud. Men jeg har jo også et løbespil. Hvis man kigger på racet, så er jeg kun 6 pips nede. Jeg kan tillade mig at gå fra mit 20-punkt ud og stille blot ud. Det koster ikke noget. Så den er taget af notem. Man kan godt doble, uden at have noget at skyde på. Fordi det ikke er mig, der ruller markeluserne. Det er Claus. Det er hvid. Hvordan spiller man 4-2'eren? 2'eren er jo nem. Eller så er 4'eren nem. Jeg kan i hvert fald se, at bordet skal ikke ødelægges. Det er prioritet. Så. Nu stopper jeg den lige igen, fordi den spillede 4, sin oplagte 6-4 der, eller hvid spillede den, og så kommer der en cube, der er endnu større til sort, fordi nu har hvid faktisk misset en chance i sin timing for at slå et paslag. Og så er det bare et pas. Men jeg tror ikke, det er en dobling. Så min fejl, den er stor her. Den er din forståelsesfejl, og man er nødt til at stoppe op, når man laver forståelsesfejl, og så lære af dem. Til gengæld så ruller hvid så godt, så doblingen stort set forsvinder. Men sort ved jo slet ikke, den har været der på noget tidspunkt. 4-2, så er der skud. Og som I kan se ned hernede, equityen siger minus 1,000. Og det betyder, at det er ligegyldigt, hvor hvid spiller den 4-2. Bare der kun er et blot. Det er et pas. Og nu er doblingen selvfølgelig gigantisk, fordi den er jo mega følsom stillingen. Haps. Ja, det er sådan en, man skal stoppe op og sige, jeg arbejder lidt med den her. Hvad er rullende? Hvad sker der, hvis det bliver misset? Og her kommer så en undtagelsestilling for sort. Normalt skal man aldrig nogensinde ødelægge sit bord. Men jeg nægter i et ræs, hvor jeg fører. Jeg nægter at give et skud i outfield. Mit eget outfield. Dobbeltskud, det er for meget. Og det der, det er for passivt. Dog bedre end mit træk.
jeg ender med at spille den der. Ja. Den ender med at spille. Og så begynder jeg på vanlig vis at kravle op af sækken. Først med en lækker dobbelt femmer. Det må være næstbedste rullestillingen, eller ja, en dobbelt fire, men... Og dobbelt fire var bedre, så dobbelt seks, dobbelt to. Dobbelt fem var 8. bedste rulle. Så vil jeg selv prøve at tænke over, hvad de andre var. Nok noget, der rammer. Nu har hvid faktisk 45%, sidder lige til at pips, kommer frem til, at han har 73 mod min 79. Og så skal man selvfølgelig afsted. Jeg hjælper lidt på tempoet. Seks en til 34%. Dobbelt to. Så er jeg sort op med 8 pip. 6 pips efter trækket. Så er vi lige. Men hvid har en lidt stivere stilling. Det koster nogle procenter. Og så jæger sort lige sømmet i kisten med en velfortjent pas 5'er. Og derfra så er der ikke så meget at kigge på mere. Vi skal da selvfølgelig lige vi skal lige have en chance for back to back pass 6'er. Det er sjældent vi ser det. 6-5, det må være den der. Hvide tager 2 af på 6-4. 1,5%. Det er ikke noget vi kan lære noget af. Det er bare gode lir. 99% til sort. Så ruller vi sådan en kæmpe joker, så han kommer helt op på 16%. Sort forsvarer sig fint, og spillet er slut. 10-7. Dobbelthittet. Normalt skal man ikke dobbelthitte eget bord, men her giver det mening. Det er et tempohit, som forhindrer hvid i at lave noget samtidig. 6-4. Refleksen, det er at sætte den ud på 15-punktet. Men der er meget bedre kontakt i denne her. 3-1. Det er et ræs. Her er det et... Stop. Ja, her er der et eksempel på et checkerplay, hvor ræset er dominerende. Hvid fører faktisk i løbespillet og har ikke lyst til at udfordre sort, som har et bedre bord. I kan selv kigge på stillingen og se argumenterne. Og der er også, bare ved at sige det højt, så er der 3'er og 5'er og 6'er og 7'er og 9'er, der hitter for baren af, så det er jo nærmest alting jo. Et hit og ræset er skiftet. Det var ikke i hvids interesse. Træet står set tvunget. Der er ikke nogen konstruktive alternativer. 13-10 kunne man godt overveje, men man gider ikke alt det blot. Her kommer der et super godt træk. Det der vil normalt skræmme nogen. Der er mange ting, der dobbelthitter, men det er et lækkert træk. Når det virker, så ser det bare bedre ud. 13-8, 6-4. Inden jeg laver 4 anker. Ja. 40% i stillingen over et 4 anker. Man skal, ja, det er jo ikke fordi, jeg kan lave ankeret. Jeg kan hitte og fratage sort fra at lave ankeret. Og så kommer der en positionel battle, som er lang.
Og lige nu kan man se, sort for alt det dobbelt her. Og jeg kan også hjælpe jer med at sige, at når sort får mulighed for at doble, så overser han. Jeg stopper den lige der. Sort splittet på en etter. Jeg prøver lige at sætte den på den her med pilene. Der. Sort splitter på en etter. Er det ikke farligt? Nej, det er det ikke, fordi hvid har kun 1, 2, 3 og 4 brikker i zonen. Så hvid er ikke i blitz mode. Så derfor kan sort godt tillade sig at splitte alt det, han har lyst til. Det med brikkerne i zonen, det lærer man med tiden. Men der skal mange brikker i zonen, for at det er farligt at splitte mod dem. Og hvid er heller ikke bange for at få flere brikker sendt tilbage. Sker dog ikke. Godt spillet. Fuldkommen pure play. Brikkerne står, hvor man vil have dem. Sort tid at tænke på, om man kan lade en brik stå tilbage og dermed få noget dominans, hvis hvid skulle rulle en 8 eller sådan noget. 6-2, pas 2, pas 4. Computeren siger, at det er lidt for meget. Man skal ikke give de numre. Især 5-3 og dobbelt 3 er skidt for sort. Straffen, den er også proper. 5-3 og en dans. Så er det kun et spørgsmål om tid, før hvid måske har en dobling. Ud med 5'eren og ned med 2'eren. Spiller sig selv. 2-4. Og så kommer der en her. Okay, jeg ved, der bliver rullet, og det går stærkt, så jeg stopper lige videoen. Hvad har hvid kørende for sig her? Ræset er lige. Hvid har en 5 prime. Hvid er bag en 4 prime. Det eneste sort har kørende for sig, det er, at han har en brik mindre fanget og hvid er på baren. Men der er 2, 4, 6, 8 5'er, og der er 8 6'er. Der er 16 numre, der rammer den derude. 16 nummer. Er den volatil? Ja, det er den. Er der flere blots? Ja. Der skal nok være nogen, der passer den her også. Så i praksis er det ikke bare en korrekt dobling, det er en meget, meget fin dobling. Nærmest overkorrekt. Hvid ruller sit dårligste nummer. Den, og så pas 3. Og sort ruller så en 5-3'er, hvor 3'erne er nem. 5'erne er lidt sværere. Jeg kan se, at teknisk er det forkert at hoppe ud. Men det plejer at være rigtigt, og så skal man jo nogle gange holde sig til sin religion. Så 50-50. Vigtigt at komme ind. Ups. Vigtigt at komme ud. Ups. Og alle ved, at det er nemmere at komme ind på et 5-punktsbord, end på et 4-punktsbord. Backgammon i en nødskal. Seks numre. Ikke det værste nummer. 5-1. Man kan spille til 8. Det er sådan en der, men så mister man noget kontrol, hvis hvid slår en 6 eller en 5'er, eller en af hver måske. Det er rigtigt det, jeg laver midten, og så sætte en brik op på de andre.
Man kan høre, Clausen sidder og fester over, og han slår alt det passelag. Det er god humor. Det er rigtigt, det er at lave elephant stacking. Altså bevæge hele blokken fremad samlet. Men det er okay at spille den der. Spørgsmålet er, om sort foran 10-7 kan doble her. Men 0-0, så havde jeg helt sikkert doblet her. Og ved 10-7 er det jo bare stadigvæk en dobling. En god øvelse nogle gange, det er, når man har en score som den her, eller en stilling, så kan man kopiere den i XG, og så kan man indsætte den igen, Ctrl-C og Ctrl-V. Og så kan man begynde at ændre på scoren og sige 10-7, når det er en dobling, så ændrer vi den til 11-7, og der er det sikkert en no-dobling. Det er jo det, der er interessant med matchbackermund. Det er at få følelsen med de der doblinger. Fordi scoren er jo ikke, det er jo alt andet ligegyldigt. Hvid piller to mand ud, begraver ingenting. Så ryger doblingen. Så må vi have sat hvid tilbage. Det er et totalt løbespil, hvor sort er bagud med 20 pips. Og så har man ikke lyst til at have alle de blot stående. Så ved at spille den her, så giver man 1'er og 6'er for baren. Og det lugter lidt af 16 nummer, uden at krogtælle. Sikkert kun 15 eller sådan noget. Og hvis man spiller den tørre, så efterlader man kun de der returfiger, og det må være 8 nummer. Det er en god idé at lære at tælle nummer. 4-5. Super nummer. Laver midten, spiller sig selv. 6-3. Ja. Altså det man ikke skal her, man skal ikke gå for et anker. Den her idé er forkert. Så hellere blive ramt på begge to og få dem tilbage igen. Og... Men når man lige kigger på den, så kan man faktisk duplikere nogle fire, så det er sådan relativt nemt at finde det rigtige svar. Hvis den der var blevet spillet, så havde jeg dobblet. Bum. Der bliver ikke bare misset nu. Der bliver misset med... umiddelbart, hvad jeg vil kalde for et af de værste numre. Men det passer ikke. Det værste numre her, det er faktisk 6-1. Men lad os da bare kigge med. Cuben. Double take. Super borderline dobling. Hvorfor det er en dobling? Jamen, der er en 4 prime. Hvid er vanskeligheder. Hvid har åbent på et højt punkt. Inden man dobler, skal man kigge rundt på hele bordet. Man kan ikke bare kigge på én ting, som vi løber spil. 6-3. Giver sig selv. Og hvid svarer lækkert igen. Med. Hold op et nummer. Det er bare sådan en, hvor der er en 6'er for meget eller for lidt, ikke? Hvad tænker I her? 4 duplikation. 2 blots. Det er den der. Den skal jeg lige kigge på og se, hvad den rigtige. Den rigtige, det er, at du duplikerer 3'er med 2 blots. Den næstbedste, det er at lave lige punktet. Og langt ned ad listen, så kommer der den her, som ikke løser opgaven fuldt ud.
den kunne man snakke om længe, men vi vil jo gerne have brikkerne rundt. Så ved at sætte brikkerne over her, vi kan give på final der, hvis ikke sort rammer, så bliver sort dobbelt. Hvis ikke sort rammer her, så bliver sort sikkert ikke dobbelt. Så det er måske forskellen, man skal tænke på som hvid her. Men sort skal lave en 4 nu. Og performer. Og det efterlader så et par 5'er at vælge mellem. 8-3, 6-1. Og så selvfølgelig den rigtige 13-8. 2-1. Ind at lave bord. Lige akkurat nok til at have take. Hvorfor det er take? Fordi hvid fører trods alt med 12 pips i ræset. Faktisk fører hvid med 15 pips i ræset. Og sort kan ikke det hele. Så alle sort 6'er og 5'er, det giver håb. Og hvid vinder altså også nogle gammons her. Det er et lille take. Mest på grund af skoven. 10-7. Havde den stået 10-8 eller noget af den stil, så havde det været pas. Fire. Der er ingen konstruktiv træk her. Det er knæstørt. Pas 1. Der er et mega konstruktiv træk. Prime. Blokade. Og så ved man, det er kun et spørgsmål om tid, for det går galt. Pas 1. Hitter. Okay. Det var faktisk et eksempel på, stopper den lige. Det var et eksempel på en træk, der blev foretaget, uden der var styr på pipcounten. Fordi hvis man indser, at man er bagud i pippen, så ved man, at man kun har én fjende, og det er sort løver. Den skal hittes. Hvis man hitter, så skal sort først ind på kanten, og så ud over. Ved ikke at hitte, skal sort kun ud over. Så man kan næsten høre det i ordene. Ja, samme fejl igen. Nu er den bare endnu større end før, fordi ræset er blevet endnu mere håbløst. Pip count. Det hele handler om at løbe. Seks tre. Sådan der. Den er forstået nu. 5-2. Det er lige nok til ikke at blive dobblet. Ja, det er en blunder at doble. 3-1. Det er for dyrt at hit. Vi må vente en postgang. Og så løber sort på 6-4. Og så skal vi jo ramme den der. Ellers så stikker sort jo bare 20 pips foran. Hvid rammer, så er sort under pres. Nede i ræset. Ja. Den skal derovre, Claus, det er rigtigt. Sort ruller 3-2, og når man kan se hernede, der står minus 1,000, så betyder det, at det er ligegyldigt, hvor man flytter den, så er det et pas. Det vidste jeg godt, men og derfor hittede jeg. Nogle gange så kan et hit gøre, at man slipper for at blive dobblet. Men det kommer det ikke med Claus. Han ved godt, hvad der sker her. Det er kun et lille pas, og et lille pas kan man godt kigge længe på. Problemet for sort, det er, at selvom hvid misser skuddet for baren, så skal sort stadig lave en træer. Overleve blitzen og vinde ræset. Og ræset står relativt lige. 6 pips fører sort med, men hvid har rullet. 15 nummer rammer ud af 36.
Pas. Elvåde. Ja, 3-1 i åbningen, 6-3 retur, 2-1, man hitter, og så fjerner man det blot, man er stillet der. Så er der kun 5 numre, der rammer. Så er der 31, der misser. 2-1, laver et anker, fornuftigt. Og så kommer der en 6-4, der helt sikkert ikke ligger den bedre inden. Når man får sådan nummer, så prøver man da lige efter noget duplikering eller et eller andet, man kan slippe for at blive ramt med størst mulig sandsynlighed. Det rigtige træk, det vil jeg aldrig finde oprettet. Overhovedet. Så inden for den range, jeg havde med min viden, så finder jeg det bedste af de alternativer, jeg kender. Det er jeg tilfreds med. 6-3. Man kan ikke lave barpunktet. Det er for passivt. Jeg er nødt til at hit og lave 10 punkter her. Det siger Claus også. Jeg bliver nødt til det. Det er rigtigt. 6 og 5 er retur. Så det er jo 20 numre. Minus 1. 4-1. Her kommer en meget for mig overraskende 2-1'er, hvor teknikken siger, at man skal lade være med at hit på 23 punktet. Man skal hit den på 11. Det er fandme interessant. Men det er næsten ligegyldigt. Der er ikke rigtig nogen gode 1'er, og så kan man jo lige så godt gå ind på 1'eren og så hit på 3'eren. Okay, man kan også spille 13-10. Ja, den koster en lille smule. Claus peger på den. Og jeg kunne også hit her. Ja, det kunne du. Der gik for meget hygge i den. Det er en slags gruppefinale i Copenhagen League Singles. En form for individuel holdturnering. Hvor jeg havde 2 ud af 2, og Claus havde 1 ud af 2. Så for at vinde gruppen, skulle Claus slå mig 2 gange. Der. Stadig no double. Det er scoren, der gør det. Der skal nok være scores, hvor det her er en fin dobling. Sådan der. All in. Bliver misset. Sådan delvist. Overrasker mig det rigtige træk, det til 18. Jeg havde også helt sikkert spillet den der. Det er en blunder. Det er et dejligt punkt. Og sort mangler lidt ammunition, så det er fint at få sat ham på baren. 4-5, så er gamet helt 50-50. Og så en dobbelt toer, som bliver misbrugt. Og det vil jeg gerne forklare hvorfor. De to første er nemme, de er spillet der. Og i det sekund, de bliver spillet. Prøv lige at stoppe videoen. Det nåede jeg ikke. Så prøver vi igen. Tag punktet, Claus. Der. Sådan der. I det sekund, jeg håber, I kan se musen her, at det punkt bliver lavet, så det punkt herude, det er faktisk overflødigt. Det bruges ikke mere. Det kan kun bruges til 7'er eller 8'er. Så derfor skal den her brik spilles derop, og det vil give en stilling, der ser sådan her ud. Men i stedet for, så bliver den her spillet. Og det er en refleksfejl. De laver ikke noget derude. De brikker. Tre et. Kæmpe rull. Et af de aller bedste numre overhovedet.
det er så en dobling. Det er tæt på. Det er faktisk en dobling. Den bliver overset. Pass it. Prime. Og så er vi tilbage i en kæmpe no-double. Og så næste gang skal vi se en sekvens, som er helt naturlig. Og det er sådan, man kan vinde gerne en kamp. Når sådan noget sker, så vinder man altså kampen. Først har vi lige cuben. Kæmpe no-double. Lige pludselig fra en dobling sidste gang til en no-double nu. Så ruller sort 6-3. Og så finder jeg hvid bare det værste rull af dem alle. Det lokker sig sort til at lave en fejl. Ja. Ja. Stillingen er for god til at doble. Men jeg kan se nogle numre som 3-1, 3-2, 3-6 er forfærdeligt. Dobbelt 3 er også skidt. Som åbner min prime. Men den er faktisk stadig for god. Jeg var ikke så kun i tvivl om, at den ville blive passet. Det er klart, det kan ikke undgås jo. 12-8. 3 til Claus i åbningen. Så splitter jeg på 3-2. Så bliver jeg hakket, og så danser jeg. I en stilling, hvor jeg ikke vil tage gammeren, ender jeg i en total gammeren go. Stor dobling og gigantisk pas. Her. Next. 12-9. Træet igen. Den her kamp har været overpræsenteret af træder. Cirka hver andet spil blev åbnet med en 3-1. Double lines. Så har vi samme situation igen. Sort skal ind. Ellers er det slut. Nu kom sort ind, og det er en fin dobling, og det er et fint take. Hvid har et bord, hvid har et ræs, og hvid er panisk i forvejen på scoren. Så ryger ræset. Og der bliver måske ramt retur. Ja, det gjorde der. Med Claus' yndlingsslogan. Fuck det. Ja, ja. Det er gået fint. 3-1 kan ikke spille sikkert, men kan spilles mega konstruktivt. Og ræset er fint. Ræset er lige. Dobbelt 3. Åh, der er mange valgmuligheder. Det er sådan et rull, man skal genkende med det samme. Man skal ikke rykke det på 10 sekunder eller 2 sekunder. Man skal genkende det og sige, det her, det skal jeg lige kigge igennem. Der er mange spilleplaner. Vil man løbe? Vil man prime? Vil man hit løs? Man kan også have skiftet punkt. Det er denne her. Så har man stået sådan her. Den er meget god. Eller denne her måske. Den er da også meget god. Nå, vi er tilbage. 2-3. Den passer som fodet hose. 6-5 løb. Sort kan ikke komme afsted. Må sidde den ud. Og så spiller hvid lidt gammel go. 25% gammons efter trækket, hvis man hitter. Men på sådan en dag her, hvor sort bare rammer. Hold kæft mand, så rammer du begge to. Citat slut. Ja. Ja, det er sgu sjovt. Man skal virkelig lede langt efter så godt humør som på Claus Witton. Det kan jeg orientere for. En af de bedste reklamer for dansk backgammon.
6-1. Åh, den er svær. Man kan efterlade 6-1, 4-3 og 5-4, altså 6 numre, eller man kan efterlade over 20. Hvis man lige kigger på den der, op, jeg stopper den lige, og så kigger på final efter 6-1, så er der 3-2. Ja, det er 22 numre, der hitter den der. Men det hele handler om, det er, at hvid har fire brikker nede bag ved en femmerspærre. Så hvis man sætter ord på, uden at sætte tal på, så skal hvid jo slå 2 toere og 4 seksere, mens han skal ramme de to. Undgå at blive ramt der. Altså det hele kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre det hele på en gang. Men det sker jo. Vi har set det før. Men generelt, hvis man kan vælge imellem et flyverskud, altså få numre og et eller en prime, så skal man tage prime og så give det mange numre. Nå, han hitter mig sikkert. Sådan der. Hit og ja, ja, hitter ind. Det er fint nok. 1-6. Det er fristende at spille den ned, men så risikerer man jo at blive fanget bag en prime og så knæse. Og den eneste fjende sort har her, det er faktisk at knæse. Det her vil være en dobling i rigtig mange andre scores. Måske også en dobling til 2, men i hvert fald ikke til 4. Ej, vi er ikke i nærheden. 5-2 spiller sig selv. Og der stopper jeg videoen. Der er sgu sørme en redobling her. Hvorfor er det en redobling? Ja, altså generelt når du fører 12-9 eller et eller andet, og der er masser af kontakter, du kan tage gammons, så skal man jo ikke redoble til 4. Det går ikke. Her er det teknisk en redobling. I praksis så skal man holde sig til religionen, og så bare vinde spillene man kan, vinde de gammons man kan, og så når man tager nogle spil, så er der kun 2, og ikke kampen, som det ellers ville være. Hvid har 3 brikker, som skal slå en 1'er og en 6'er. 3 1'er og 3 6'er. Og hvor stor er sorts prime værdi her? Hvis jeg havde et tegneprogram, ville jeg sidde og tegne, hvor musen kører, men det har jeg ikke. Prime, hvis du er på kanten, den er sådan cirka 17, 18, 19 pips. Når du lige flytter den en gang, så kan du doble op. Så sort er jo gigantisk favorit til at knæse. Og bare ende med 3 mand på et af de 2 punkter. Måske endda den 4. mand også. Det er ikke mange spil, der bliver vundet i sådan nogle her. Jeg holdt mig til religionen. Beholdt dobbeltterningen. Og så, ja, se hvad der sker. Nydeligt nummer, 2-1. Så kommer der så et nummer, som også er nydeligt. Men der laver jeg en forståelsesfejl. Jeg ser slet ikke, at jeg kan non-hitte. Hvordan kan man ikke sige det? Hold nu op. Fuldt fortjent 64 fejl. Man skal bare spille, så man står sådan her. Hvad sker der så? Ja, hvid skal jo også rulle, ikke? Tåbeligt. Nå. Ruller 6-2. Det kunne have været 6-3, så havde situationen været helt anderledes. 5-3 kan lige være der. Man kan lave 1 punktet, eller man kan løfte 6 punktet. Klart bedst at løfte 6 punktet, så kan man risikere at vinde en sejr ny en af hvid. Når sort kommer ind, hitter og knaser faktisk, det sker en gang imellem. Der kommer en lille fejl for sort om lidt. Hvad er det, jeg ikke forstår? Det må jeg lige se.
Pas 5. Her kan man godt overveje at åbne op. Men Gammons har ikke den sindssyge værdi for mig. Der er ikke noget skyde på den anden side, og der er stadigvæk et trepunktsspor. Så jeg satser lige på at vide rulleren 2'er. Der er det rigtige været at holde. Nå, det er den jeg ikke forstået. Okay. Den skal jeg lige kigge på. Ja, man skal vente på at vide ruller den 2'er. Den kan jeg selv lige stoppe videoen og kigge på den 4-2'er, den var ikke så vigtig. Det der sker her, det er at der er ikke så meget teknik at snakke om i den her slag. 6-3 i dag, det tror jeg. Jo, så er jeg med igen. Jeg clear. Alle rullende spiller sig selv. Ja, og hvid tæver bare en gammeren stille og roligt. Så vi sparer noget tid, og så gør vi sådan her. Sådan der. Og så går vi til Crawford-gamet, som hedder 16-9. 6-1-3-1. Det er standardåbningerne i den kamp her. I Crawford, der tæller det jo rigtig, rigtig meget for hvid, hvis han kan vinde en gammon. Så kommer han jo på 11, og dermed kun 3 dobbelte games væk fra sejren. Hvis han ikke vinder gammon, så kommer han på 10, og så har han jo 4 spil væk. Så man kan spare et helt spil ved at vinde gammon. Og det er derfor, at sort lige spillede 4-1 på den lidt skumle måde. Men det er faktisk rigtigt at splitte, kan jeg se. Men når man så ser pas 4, så er man jo egentlig godt tilfreds. Her kommer der en overtagelse. Man klister sig til sit 24 punkt, og så spiller man noget opgivende i op på egen side. Så det her er et meget skidt game for sort. Der skal man bare lave 3 punktet og split. Det giver masser af gevinster. Man smider 3,5% vinderchance væk ved ikke at splitte. Og man sparer kun et par gammons, halvanden gammons. Det kan man ikke vide over brættet. Der må man jo tit spille ud fra et instinkt. Jeg går lige tanken med at holde sig til 24 punktet og så. Men herfra kan man jo se, hvad der er ved at ske allerede. Så samme problem her. Hvor det meget, meget sjældent sker, at skal lige se, om det virkelig er rigtigt. 8 og 7. Arh, det er ikke det dårligste af alle træk, jeg vælger, men jeg vælger umiddelbart et af dem. Jeg har faktisk opgivet spillet, det kan man godt mærke. Nu er frit jo fuldstændig videre frit spil, og sort kan ikke engang hit på det der. Det er umuligt. To et. Laver fuld prime. Så herfra er det jo kun et spørgsmål om udgiftens størrelse, og det der har været klart for alle fra starten, er i hvert fald klart nu. Selv her skal man split. Der er altså noget at lære i den her. Man skal gå efter det høje anker. Hold da op, det er 7% spil, man vinder mere ved at split. Så tager man så også 9 gammons. Jeg sidder og kigger lidt ud i graven, om det er værd at bruge tid på. Der er ikke rigtig noget at forklare herfra. Her er det faktisk lidt på en træder og lidt. Vi kan lige så godt spole lidt. Den kom der. Man skal selvfølgelig ikke hit på den etter. Det giver ikke mening. Man skal bare... Vi tager den lige sådan der.
Man kan hit, og man kan lave trepunktet, eller man kan bare kaffe lade, og det bliver fuld kaffe. Minimum gammons. Og herfra, så bliver det bare et totalt standard game, hvor sort ender med at redde gammonen. Sådan der. Så skal vi ikke se, om vi kan finde den. Det gider jeg ikke. Der er ikke noget at lære her. Vi er videre. Vi går til 16-10. Som også bliver det sidste game. Standard åbning 6-2 hit og split, og splittet er godt, fordi man er i passiv mode, så man vil gerne prøve at snyde sig lidt til et højere anker. Double take 4-3 hit 2-1, man kan få ankeret, men man kan også prøve at forsvare sig. Man er ikke helt i fare for at blive lukket ude, medmindre hvid ruller et eller andet dobbeltslag, så man skal umiddelbart altid prøve at vinde spillet. Hvad mindre det virkelig er åbenlyst, er det en dårlig idé. Her kommer en standardfejl. Man laver et anker i stedet for et yderpunkt. Det er så meget bedre at lave det der punkt, der er derude. Den blev hittet. Ja, det blev straffet. Det er godt spillet. 6 er duplikeret. 6-4. Ja. Man kunne også hit to brikker. Så skal jeg jo lige kigge på det jo. Men det er ligesom om, at ved at hit to brikker, så tager man nogle ekstra gammons. Det her, det er meget pure. Lækkert spillet. Den er jo til debat. Tanken over brættet var, at jeg ikke var så bange for at blive hittet på de to år, fordi så skal vi ud og disconnecte hele positionen. Men det tæver altså nogle flere gammons at spille den der variant, og det er det, det handler om jo. Og det samme her. Man skal ikke være bange for at blive blitzet, når vi har tre mand tilbage. Fire. Tre eller flere. 5-4, der bliver overset. Og man kan steppe op og hit løs. Der bliver dobbelt hakket, det kalder for en double tiger. Og den ene bliver nappet. Så er jeg vid ved at være committed til et backgame. Stille og roligt. 6-4. Misser heldigvis. 2-1. Ja, det er fint. En dans, og så kan man jo være heldig. Vaskægte blunder. Man spiller gammon go i en stilling, hvor man egentlig spiller gammon safe. Ah, meget skidt spillet. Jeg accepterer dommen. 144 millipoint. Blev også ramt. Træet. Det er ikke noget, man skal slå på. Det er ikke en blitz. Sort har et anker. Men det er hele tiden et game, hvor der er rigtig, rigtig, rigtig mange breakflip-fejl. Rigtig mange. Det var et skidt game for begge parter, det her. Og det er også fordi, vi havner i en stilling, som der ikke rigtig nogen af os, der forstår. Til fulde.
på samme måde, som computeren måske gør det. Træ ind på træerne, og så en valgfri 4. Og igen, så er min gameplan, det er tydeligt, jeg prøver at ofre lidt bønder for at få lidt officerer, altså jeg vil gerne have en prime ud af det, så jeg investerer i at lade den stå. Men det er altså for meget, det er for dyrt. Ræset er lige. Så jeg vil faktisk helst ikke rammes på den der. Så det er jo egentlig, det er faktisk lidt, det koster ikke så meget, men det er alligevel lidt dårligt spillet fra min side af. Prøver vi at tage med. Så er ræset på plads igen. Fører med 25. Træerne er nem. Men hvor er sekseren? Tidt, hvis man har to kandidater, og den ene terning er en fællesnævner, så kan man jo godt lige spille den, og så kigge på, hvor den anden skal være. I det tilfælde her var det træerne, der spiller fra 17 til 14. Hvis ikke du ved, hvad 17 og 14 er, så skal du nok lære det på tiden. Skik. Fat mod. Det er ikke så svært. Der er simpelthen ikke nogen spilbare toer. Man kan udspille sådan en som den der. Ja, det er svært at få øje på, hvor den rigtige er, hvis ikke man lige skulle finde på at spille den, som jeg ender med at spille. Sådan der. Det er pure. Alle brikker er i brug. Ingen døde. Den ser mærkeligt ud, ikke? Den koster ikke så meget, men den ser mærkeligt ud. Jeg kan lige så godt holde midtpunktet. Og få to brikker mere over. Det er de fire brikker, vi har stående heroppe og her, som skal ind og lave nogle punkter i bordet, når der bliver skud om lidt. 2-1, det var for stort. Det var for stort. Det var altså et dejligt punkt at få. Det rigtige træk, det er at spille den der, så står man sådan der. Og så man kan se på bordet op til venstre, i stedet for mit træk, som sikkert vinder flere gammons, men det tager også flere spil. 5-2. Okay, 3'er, 6'er og 4'er rammer. Så der er altså ikke meget, der misser. 5-2 må være den dårligste rulle. Det bekræfter computeren. Sammen med dobbelt 2. Og roen er genoprettet. Ræset ligeledes.
Ja, den der er faktisk den rigtige. Den ser sådan der ud. Den kan computeren godt lide. Men jeg synes, jeg har gamblet den længe nok, så jeg finder sådan en halvtør variant. Jeg hitter for ræset, og så spiller jeg den videre. Sådan der. 6-4. Bare 5. 5-2. Misser. Spiller en brik rundt. Skal bare lige have bagenden med jo. Godt rul, som bliver misforstået. Det rigtige træk, det er simpelthen at spille de to ud, så man får den stilling, man kan se på det hvide, eller på det grønne bræt deroppe. Mens der er dobbeltskud i bordet, skal skuddet betales. Man skal ikke lave et topunkt. Selvom computeren siger, det er lige meget, så virker det tematisk korrekt at cleare et punkt nu. Det er for tidligt at hit. Men computeren vil gerne have det. Claus og jeg kan ikke lide det. Træ. Meget tørt. Fem et. Man skal holde formationen bagud og ikke steppe ud. Tre to. Det kunne være fristende at spille 13 til 8, som er denne her. Men så giver man 6-3, 6-4, 5-4, og det nummer kan der faktisk godt risikere at være noget gammon i. Så det bedste er at kaffe den fuldstændig. Så er det vigtigt at hvid får en 5 eller en 6'er. Men i stedet for så kan man næsten høre lyden fra Sunkens Dal. Lidt som at være en lille soldat i Livgarden igen. Når man står dernede i et hul i jorden og ikke kan komme op. Lige nu står Claus i det hul. Man skal clear 7-punktet her. Interessant. To brikker til 2-punktet. To brikker ud. Det virker fornuftigt. Så ikke de små, de virker. De pointer lige på en. Herfra sker der faktisk ikke rigtig ret meget mere. Man kan være heldig, at der kommer noget skud. Der var en pas 2 der, der clear. Og man kan jo lige sige, at de fleste numre i en bear-off, det bliver sådan set givet. Der giver skud, det bliver givet for 6 punktet af. Så kan man clear det 6 punkt, så er man altså godt igennem landminerne. 6, 5, 99,5%.
nogle træer, og så... Sådan der. Slut. Game over. Ja. Yeah. Det var sådan set, hvad der var at sige om den her lille hyggelige kamp imellem undertegnet og så Claus Witton. Det var hyggeligt, at I gad at kigge med så langt, hvis I gjorde det. Og ellers så generelt et godt råd, det er altid lige at trykke på space-knappen på YouTube, så man kan stoppe op og se de videoer, der er interessante. Positioner og sådan noget. Tak for denne gang. Hej hej.